Så har vi fået næste rytter på banen. Start nummer 39, Pernille Jensen på Malte. Og ved at starte nummer 40, Vinnie Pallesgaard, og må holde sig klar. Foregående rytter sluttede førstepladsen med 4 fejl. Er du hurtig til at sætte den op, den Vinnie Pallesgaard ned? Det er ude for opvarmningen. Det er den, der ligger ned. Godt da. Ellers så når hun jo ikke at springe igen. Prøv lige at få den der forhindring ud af banen. Den skæmmer jo. Den er ikke høj for dig, Rasmus. Den er ikke i det hele. Nu bliver jeg på, du ikke havde med. De er ikke sige, de kan se dig. Det er rigtigt. Så blå blik, du bare ikke efter dig. Ja. Så vil vi gerne næste rytter på banen. Start nummer 40, Vinnie Pallesgaard. Ved at starte nummer 41, Simone F. Beyer, og må holde sig klar.